Godt, Marcus, og velkommen til Gary's Mod, hvor vi spiller TT. Vi starter om 30 sekunder, og vi spiller sammen med to... Nej, vi spiller først mod tre andre, men vi kan ikke køre den tredje. Det var en, og hvor den anden? Og det var så spasseren, som der snakkede der. Jeg snakkede jo så... ikke engang. Nej, men det er sådan en spassesprog, det ved vi godt. Det er svært for sådan nogle, det er svært for sådan nogle raser som dig snakke det menneskelige sprog. Det er svært for pædofiler også. Og de snakker det mindste lidt sprogligt. De kan kun skrive. Hvor jeg hedder Ben. Ah, okay, så er du i hvert fald en af dem. Ses, Markus. Godt. Markus. Starter vi nu? Ja, vi er startet. Så er Francis. Markus. Ja. Og jeg trader en motherfuckers. Godt nok, så skyder det. Markus, hvornår skal du løbe 2 maraton og tage 500 armbåndinger? Kan du ikke, Markus? Hold kæft, Kasper, det er mig, der skal gøre det. Måske om 2.000 år. Kasper, har du fandme? Du er rigtig aktiv. Markus, du er rigtig aktiv. Hvad laver du lige nu? Han dør hårdt. Jeg er noget på, at han er ude at løbe lige nu med sin computer under armen. For helvede. Jeg tror ikke, at nogen strømmelse, jeg løber. Godt, nu nakker jeg alle sammen, fordi det er... Hvorfor du har så kæmpe strømstikkingene på ryggen? Hvor er I henne? Ja, den ene er død, og jeg er den eneste ude over. Nej, der er levende. Okay, så jeg går hver din vej. Den ene er over på den anden side, den anden er over på den anden side. Ja, præcis, Markus. Du ser fucking ovnet til det der. Og så har du lige dit headset hængende. Eller, dit lort. Lortet, så det hænger om halsen, og så går du bare. Altså, det er derfor, man ikke kan høre Markus så godt, han skruer ned for sin mikrofon, så vi ikke kan høre vinden flyve ind i. GG. Godt, Kasper. Hvorfor fuck blev du af? Jeg var lige ved siden af dig. Jeg ved godt, jeg er engang inde endnu, ikke? Oh. Ej, jeg kan se maven. Sej. Markus. Jeg kan fly. Ja. GG. Har du nogensinde prøvet at spise? Du var død. No. Har du nogensinde prøvet at spise chili? Nej. Min livskærlighed. Du får mave. Så kan du løbe flere maraton. Hold nu kæft. Så kan du mindste tusind. Hvorfor kan jeg ikke se alle så? Fordi de er mange. Ej, nej, Kasper, også fordi du har en G-computer. Jeg er blevet væk. Markus, han har taget mig under armen, og nu løber vi. Vi er på vej til, Moskva nu. Og jeg er... Markus, jeg drukner og Kasper, ved du, hvor spillet ligger? Hvad? Ja. Foran. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, hvor i Rusland. Ja, kig på kortet, så kan du nok godt finde det. Åh, det er på hvilket kort, du finder. Jeg kigger på. Europa. Nej, vi... Det ved jeg sgu ikke. Nej, det er ikke verdenskortet. Det er Danmarks kort. Der finder du det. Fuck, man. Jeg tror nok, jeg er klog end dig. Ved du godt, Markus, han kan løbe til Bornholm. God. Uden båd og uden sko. Hvem fanden skyder? Hvem skyder? Ikke mig. Markus, han kan faktisk også flyve. Han tager bare lige sine ører, så rimmer han dem ud, så får han rupeller, og så flyver han bare. Shit, man. Hold nu kæft, Markus. Ved du godt, Markus, han er faktisk ikke engang... Han faktisk... Markus er trade up. Hvis du går engang sammen med Markus, faktisk, så er han faktisk 15 mennesker ihjel, fordi han har fløjet rundt med dem og tabt han dem. Du skal gå på op på de der tårne. I dag så tog Markus en lille dreng og fløj op med ham, så tabte han ham. Du, hvor for fanden? Hvor er han? Hans forældre gav et thumbs up og sagde, sådan der. Nej, ikke der. Nu skal jeg ned. Markus? Ja? Hvad er klokken? Min mor. Hvem er din? Hvor er han? Lili? Lili? Jeg fandt ham. Markus? Okay. Det er nu meget godt. Shit. Hvorfor kunne jeg ikke tage den der våben? Hvad trykker man? Markus tog det. Nej, Markus, har din mor det godt? Hvad trykker man på for at skifte våben? Q. Har din mor det godt, Markus? Nej, ikke skifte våben. Jeg havde kun pistol og shotgun og sådan noget. Ja, du skal smide shotgun. Jeg kan ikke sige hej til din mor. Hvordan gør man det? Nej. Hvorfor? Hvordan smider man våben? Sov. Q. Q. Så væk hende op, for fanden. Gør den i hvert fald for min. Nej. Skal ikke ligge og sove? Hvad er det, din mor hedder, Andreas?
Hvorfor skulle vi, hvorfor skal jeg sige det? Hvad hedder din mor, Blank? Susan. Seriøst? Ja. Okay. Susan. Bare Susan eller Sanne. Bubber. Ja, hvad? Hvorfor tager jeg så lang tid? Hvordan tager man sådan en våben, når man skal have nyt? Okay, du går ind på det, din shotgun, eller din M16, eller dit lort, eller din rifle. Ja, jeg har smidt en pistol. Markus. Hvordan tager man sådan en våben? Markus. Hjælp mig. Markus, nu skal du ud og løbe det maraton. Om 5 milliarder år. Nej. Jeg kunne virkelig godt bruge noget hjælp. Hallo, kan I høre mig? Ja, selvfølgelig kan vi høre. Jamen så svarer du for helvede. Hvad sagde du? Jeg siger, hvordan får man... Jeg har lige smidt en pistol. Sådan du skal proppe noget på røven, så hjælper det. Og måske så har du bare taget pistolen igen. Op til mor og far, de har vogn på og sover. Okay, jeg skal smide jo, de store våben. Okay, så ved jeg det. Jo, gå op til mor og far. Du så tittede i bukserne. Ikke rende rundt hernede. Du ved godt, hvad det er. Der var min lille bror, han rendte rundt ovenpå hele tiden. Render hernede, og så græder han og siger, han har tisset i bukserne. Hej. Jeg har tisset i bukserne. Du ved ikke godt, at vi optager ikke, Kasper. Jo, jo, det gør jeg også. 2 sekunder. Au, lad mig med skyde. Jamen, godt, jeg ved ikke, om du er trader eller hvad du er. Jamen, det er derfor, man skal aldrig skyde. Man skal aldrig skyde random. Det er Justin Bieber, der er. Det er din mor, der er. Der er bare det, der er Justin Bieber tidligere. Fuck dig. GG. Lank. Den kan ikke skifte våben. Lank. Hvad er der? Det er Justin Bieber. Jeg er ikke engang kommet ind endnu. Bieber, slå Justin Bieber ihjel. Justin Bieber skal dø, om han er trader eller hvad han er. Skyd ham. Jeg synes, det er Justin Bieber. Jeg er lige klar. Så Justin Bieber, jeg siger til jer alle sammen, lige meget hvad, så skyder vi Justin Bieber. Hvorfor? Har du problemer med ham? Jeg har mange problemer med ham. Han er okay, en røv, han er nok den største taber i hele verden. Hvorfor er han det? Fordi han ikke kan synge. Jeg ved ikke lige, hvorfor der er to sange. Hvad er definitionen af, at ikke kan synge? Han snyder. Han bruger computer og alt muligt, og så når han er på scenen, så bruger han sin stemme. Så bruger han sin stemme, eller hvad? Nej, det gør han nemlig ikke. Det er jo dårligt at bruge sin stemme. Computeren spiller for ham, det er en CD, der kører. Det gør det ikke. Jo, det gør. Nej. Drenge, der er 2.000 divers. Ej, det er løgn. Det er fedt, because I have too much hashtag. Åh, jeg dør. Åh, det er hårdt. Har lavet en video med, hvor du siger dine problemer om dig. Lige med Justin Bieber, har jeg. Okay. Jeg har ikke noget problem med Justin Bieber. Justin Bieber er trader. Let's go. Må ikke sige noget, når du dog. Jeg gider ikke lov den her bane, hvor du er. Nu er det taget mig 15 år. Fuck det her spil, mand. Spiller ikke mere Gavis Mod. Så er det hele download. Ej, mand. Så crasher mit Gavis Mod. Ja, præcis. Gå ind og spiller Warfund eller noget. Jeg skal altså have en bedre våben. Hold nu kæft, Justin Bieber. Gå hjem og fuck dig selv. Vi hader dig. Jeg laver et squat. I Warfunder? Ja. Ja, tak. Hvad nu? Vi smutter ud af for spillet. Vi skal spille noget andet. Det lyder godt, fordi ham det kan jeg simpelthen ikke fordrage. Han er Justin Bieber. Der er faktisk 2 af dem. En er nok. En er rigeligt. Fuck, det lyder grimt. Så siger du ikke, mig lille ven. Nå. Og drenge, vi ses. Ja, vi ses, og tak fordi I så med i denne lille gameplay, og I må have en rigtig, rigtig god dag, og ja. Har I noget tilføje? Nej, farvel. Farvel, ses. Hej, og subscribe lige til vores kanal, det hedder Doktor. Ja, og Blanco, han er en dejlig dreng, haha. Ja. Og hans hund. Ja, og hans hund, den er dejlig.